Det her det er min præstation af mit selvvalgte portfolioprodukt, hvor jeg har valgt en præstation af min tale, som hedder, hvorfor er vi mere bange for at sige noget, end for ikke at sige noget. Så i min præsentation, hvorfor jeg har skrevet den, jeg starter med min indledning, hvorfor jeg har skrevet talen. Jeg har skrevet talen, fordi jeg oplever, at mange unge, inklusive mig selv, er bange for at sige noget forkert. Hvorefter jeg så starter med, eller min tale starter med et retorisk spørgsmål, netop, har du nogensinde haft lyst til at sige noget, men så droppede det igen, fordi du var bange for, hvad andre ville tænke. Og efter en personlig oplevelse for at skabe noget genkendelse og engagere publikum og fange dem tidligt. Formålet er at vise, at problemet ikke kun er individuelt, men mange oplever i fællesskab altså det her problem. Jeg introducerer begrebet frygtkultur for at forklare, hvorfor så mange vælger tavsheden, og allerede her sætter scenen for resten af talen, at stilhed kan være et problem. Så min anden del af talen, det er min analyse og mine hovedpointer. Som ung afsender selv, så gør det lettere for målgruppen, netop os unge, at identificere sig med budskabet. Og min målgruppe, det er især dem, der bruger sociale medier og deltager i debatter online. Som min analysedel, der bruger jeg også appelformerne. Jeg bruger patos ved at fremkalde følelser som frygt, usikkerhed og fællesskab. Og så opbygger jeg min egen ethos gennem ærlighed og selverkendelse over, at det er et problem, jeg selv har oplevet. Oplevet den her frygt. Logos bruges, når jeg forklarer de konsekvenser, det har, hvis ingen tør at sige noget, nemlig at samtalen og udviklingen stopper, som der også står i min tale. Så mine retoriske virkemidler, jeg bruger gentagelse for at understrege centrale pointer, blandt andet forskellen på at tale og tie, kontrasten som at have ret og blive klogere, tydeligere budskabet, metaforer som at gå på line og et rum uden ekko gør problemstillingen mere konkret. Retoriske spørgsmål bruges til at få publikum til ligesom selv at reflektere over de retoriske spørgsmål, jeg stiller. Så mine faglige begreber og eksempler, så talen relaterer sig til ytringsfrihed, som formelt set eksisterer, men i praksis begrænset af sociale konsekvenser, og især på sociale medier. Jeg inddrager polarisering, hvor debatter handler mere om at vinde, end at forstå samt social kontrol, hvor likes, kommentarer og udskamning påvirker adfærd. Eksemplerne er hentet fra sociale medier og unges hverdag, hvor mange undlader at sige deres mening af frygt for andres reaktion og for, hvad det vil gøre for dem selv. Min hovedpointe, som også nævnte i starten, det er, at tavshed stopper udvikling, læring og forståelse, og at fejl og uenighed er nødvendige i det demokratiske samfund. Og så som konklusion på min hovedpointe til sidst, så afslutter jeg med at samle op på, hvorfor frygten for at sige noget forkert er et problem. Jeg pointerer, at stilhed kan være mere skadelig end at tage fejl, og jeg opfordrer til mod, åbenhed og dialog. Og så slutter jeg min tale igen med et refleksionsspørgsmål. Vil vi helst have ret eller blive klogere? Og det skaber jo noget overvejelse hos lytteren. Så min overvejelse i forhold til, hvad jeg kunne have gjort anderledes, hvis det nu var et andet crowd, eller hvad jeg skulle have ændret i min tale, så har jeg sagt, at jeg kunne have brugt nogle flere konkrete eksempler, eller modargumenter for at styrke den logiske appel. Og hvis målgruppen for eksempel havde været voksne, eller nogen, der var lidt ældre, og måske ikke lige så meget på sociale medier, havde jeg nok brugt noget mere formelt sprog, og jeg ville have inddraget noget mere logos og noget mere fakta, og nogle samfundsmæssige perspektiver. Hvis målgruppen havde været yngre, ville sproget have været mere direkte, og eksemplerne endnu mere hverdagsnære, og har måske droppet nogle af de her metaforer, jeg bruger. Yes.